Der vil jeg godt lige prøve at vise, hvordan man laver et frugttræ helt fra bunden, altså et nyt frugttræ. Når man fremstiller frugttræer, foregår det altid som podning. Det vil sige, at man skal bruge en grundstamme. I det her tilfælde er det søde kirsebær, vi skal lave der. Så man skal bruge en grundstamme. Det kan være en frøformeret stamme, som kan komme fra et fuglekirsebær, som er ren. Man kan også få nogle til dværgstræer. I det her tilfælde er det et fuglekirsebær, vi bruger. Så for at lave et nyt frugttræ, vi bruger en grundstamme. Skal have nogle velegnede podekviste. Et års skud, jo kraftigere de er, jo bedre er de. Det her i tilfælde er det en rigtig god sort, jeg kender, som hedder Starking Hardy, som giver nogle kæmpe store sorte søde kirsebær. For at komme i gang med det her podning, skal man bruge podeknive. Gode, skarpe podeknive. De er slebet som stemmejern, det vil sige, at de kun slebet på den ene side, så de kan lave nogle rigtig flotte snit. Noget podetape, noget labels til at mærke dem op med. Eventuelt noget, har sådan noget koldt flydende voks, man kan smøre på. Det her, det er stort set bare Harpix, eller man kan bruge noget varmt flydende, som jeg bruger i dag. Det er sådan en gammel frityrgryde, jeg har varmt det op i, så man er lidt nemmere, hvis man skal lave flere træer. Step nummer 1 med sin grundstamme. Korter den op, så skal man have fundet en podekvist i en passende tykkelse. I det her tilfælde vil jeg lave det her en kopulation. Det vil sige, at podekvist og grundstamme skal være nogenlunde lige tykke. Så gælder det om at finde et eller andet sted, hvor de her har nogenlunde samme tykkelse. Det er ikke helt galt, det der. Det der så er det allervigtigste for, at det skal lykkes, det er, at man kan lave nogle rigtig flotte og fine snit. Nu må vi lige prøve at vise, hvordan det kommer til at se ud. Jeg laver altid det der her, en kopulation med flig. Nu siger jeg, at jeg laver sådan en flig her i. Det giver meget stærkere sammenvoksning. Næste snit er i selve podekvisten. Så gælder det om at få lavet et snit, der er nogenlunde med en til den anden, så man får en rigtig flot samling. Også en flig i den. Korter den lige lidt derop, så er den lidt nemmere. Den skal ikke være længere end det her alligevel, så er den lidt nemmere også. Skubber vi dem her sammen. Og så er det der kunsten, det er at få det her til at passe 100% sammen. Og så gælder det om, at vægtslaget herude, det skal passe rigtig flot hele vejen rundt. Sådan som den her, hvor det ligger helt til, den er helt perfekt, den her. Der kan man se, at når flien går op i, man så klemmer det sammen, så giver den rigtig stærk. Så giver den et podeelastik. Det tager jeg lige her. Podeelastikket, det har den funktion, at hvis der er en lille smule luft, det skal være med til at holde vægtslaget helt sammen. Så det gælder om at få det stramt godt til. Sådan. Korter jeg lige elastikkerne. Korter jeg lige elastikkerne op. Nu skal jeg lige lidt af her. Når man har lavet sådan en podning, så skal det altid være det, der hedder et spejl. Det vil sige, at der er et stykke bar spejl her fra mellem grundstammen op til podekvisten og det samme her. Der dannes en masse kalus, så det er faktisk her, sammenvoksningen starter med at gro sammen, ligesom hvis man skal hul i fingeren. Det er her reelt her, det vokser sammen til at starte med, og så kommer den bagefter. Den er fuldstændig perfekt samling. Så for at det her vil gro, skal man have forseglet enderne og podestedet. Normalt er podet, så har jeg kun to knopper, så man har en længde på podekvisten på maks 10 cm. Så er den ikke så udsat, når man planter den ud, hvis der lander en fugl ovenpå, eller hvad der nu sker. Så skal vi den her forseglet. Det her i dag vil jeg prøve at vise med podetape. Man kan også bruge voks og alle mulige andre ting. Det her har den funktion, at alt det fugt, stammen trækker op i grenen, det ikke kan slippe ud. Ellers så vil podestedet tørre ud, hvis man ikke forsegler det her. Så det er fuldstændig forsejlet, så op i enden, i stedet for at bruge det kolde, så vil jeg lige bruge det varme voks der, det har jeg herinde. Så har man fremstillet et etårs frugttræ, som egentlig nu er vi så midt i april, bare kan plante direkte ud. Nu havde jeg nu lavet det her i februar måned, det kunne man også godt, så har det været en fordel at
og lægge det lidt koldt i en garage og sådan noget, og så vende med at plante ud til den værste nattefrost, der er over. Men nu er det midt i april, så nu kan jeg plante det direkte med det samme.